Nej, det er Maddie. Frække Elvis. Pas på. Ja. Ja. Så blev det nok. Spicy. Pas på bag ved det også. Så fik den i røven, sådan den. Ja. Det med min, det kan min nu, det der med røven. Altså ja, men de skal til udlandet. Nej, det vil have min lampe, jeg havde tabt, da han legede. Nu jeg går derovre.